Det var beta minus. Så kommer vi til beta plus. Ja, vi skal lige ud her. Og beta plus er egentlig bare den omvendte af beta minus. Vi kigger lige på det. Beta plus stråling. Den står ikke i jeres bog. Det var fordi dengang den her bog blev lavet, der behøvede 9. klasses elever ikke vide, at der fandtes to forskellige typer af beta stråling. De behøvede kun at kende beta minus. Men nu er I jo super dygtige elever, hvor flere af jer også skal på gymnasiet, så er det meget fedt lige at kunne lidt ekstra, ikke? Så den tager vi lige nu, så nu bliver jeg nødt til at improvisere lidt. Og vi tager da bare et eller andet grundstof, der udsender beta plus. Jeg finder lige nukleidkortet. Måske kan vi finde et eller andet, som interesserer jer. Ej, det ved jeg ikke. Det er nu ikke ved at være trætte, sikkert. Vi kigger i hvert fald. Vi skal finde en af de røde, og vi tager da udgangspunkt i en eller anden, I måske kender lidt bedre end alle mulige andre. Vi kunne, kan I huske dengang, vi kiggede på magnesium, der kunne lyse, hvor jeg snakkede om det her med, når man tænder ild til magnesium, så lyser det så kraftigt, at det ikke måtte kigge ind i flammen. Og det er det, der er i stjernekaster og alle mulige nytårsfyrværkerityper. Så vi kan da prøve at tage udgangspunkt i en af dem. Vi kunne tage magnesium, den der hedder magnesium 22 her. Den er rød. Jeg ved ikke, om I kan se den der. Måske kan I. 22. Den tager vi. Magnesium. Den hedder 12 nederst. Og så hedder den 22 heroppe, fordi det var en isotop til det almindelige magnesium i det periodiske system, som hedder 1224. Jeg tegner den lige her. Sådan her. Det, der så sker her ved beta plus, det er, at nu hvor den står og sidrer, og den vil af med noget energi, så tager den udgangspunkt i et proton. Og så ifølge vores kvarkteori, så gør den det med protonet, at den tager det her proton. Og I kan huske med protonerne, de havde to op og en down. Så laver den et switch, det vil sige, en af de her bliver til en down i stedet for. Og nu har den så down, down, op, og er dermed blevet til en neutron. Ding. Jeg tror, jeg laver med stor N. Ding. Sådan her. Og så laver den det, der hedder en positron også. Det er i virkeligheden en elektron, men ikke med en negativ ladning, som elektroner altid er. Det er en elektron med positiv ladning. Det hedder en positron. Og det er denne her, der bliver skudt ud som stråling. Beta plus stråling. I kan se det på plusset her. Det er det her, vi kan risikere at blive ramt af, hvis vi bliver ramt af beta plus stråling. Vi skal også lige kigge på, hvad gør det egentlig ved det her grundstof, når det her det sker. Jo, der er blevet taget en proton fra dens indre kerne. Den er blevet taget væk. Det vil sige, hernede får vi pludselig et tal, der hedder 11. I stedet for, et proton er blevet lavet om til en neutron. Det vil sige, der er forsvundet en proton, men den har fået en neutron igen. Så tallet 22 forbliver det samme. Men så ved I jo også, ligesom før, det var et proton, den lige tog udgangspunkt i her. Jeg tager lige sådan her. At når det sker, så kommer der en udladning så stor, at der bliver skudt noget ioniserende stråling ud. Og det var jo den her positron, der blev skudt ud. Når det der proton er forsvundet, så har vi tilbage et nyt grundstof. Der er nemlig sket en grundstofsforvandling. Jeg tror kun, der er et S, men nu går det stærkt, så får I lidt ekstra for pengene her. Sådan her. Og det her nye grundstof hedder ikke magnesium, fordi magnesium har atomnummeret 12, 12 protoner. Og den, der har 11 protoner, den hedder natrium. Den kender I sørme også godt. Natrium, det er det, der bobler helt voldsomt i vand, reagerer rigtig, rigtig kraftigt med både ilt og med iltet i vandet. Så det bruges det rundt på overfladen og lavede natriumhydroxid, hvis I kan huske det, så alt vandet blev rødt, dengang vi lavede det forsøg. Så pludselig har vi fået et helt andet grundstof end magnesium, nemlig natrium 1122. Der er sket en grundstofsforvandling.